Syrien, Salamanaikum, Kejlekir, Istanbul, Dam. Hvad er det, du står og siger, mand? Jeg aner det ikke. Synes du ikke, det lyder indisk? Jo, men sådan kan du ikke reklamere for en indisk udstilling. Det forstår folk jo ikke. Nå, nej. Ja, mine damer og herrer, sammen medbragte børn, så er det denne vej til Sølvtøjet. Giffen, gaffen, gå! Shhh! Tror du, det er en markedsplads? Au, lige midt i Bagdad. Nå.